What the fuck, har der sket? YouTube, jeg kommer til at lave nogle, Videoer. Ja, videoer på YouTube, som der I ser nu her. Og jeg vil lave challenges, Minecraft, World of Warcraft, så Alt det der shit. ja, alt. Alt det, man har brug for at se. Alt det, man gider se. Det jeg plejer at starte med er købe fuld armor, lydarm, og det er Egg Wars, vi spiller her, sammen med Frederik, og jeg hedder Og IP'en kommer vist til at være nede i beskrivelsen, ikke? Jo, det gør den. Hvis du måtte gerne vil. Det er meget fedt. Det er i hvert fald ikke min yndlingsserver. Det er ikke rimelig højt, der musik. Er det ikke lidt højt, der musik? Okay. Det er mig. Men jeg tror, vi går defensivt i starten her, og så går vi... Og jeg synes, vi skal starte med at gå defensivt, og så går vi offensivt. Vi skal lige have nogle ting og sager. Det er nogle Kina pickaxe. Og nogle box. Og noget mad. Skal lige have tingene. Ja. Ej, kan du ikke godt det? Jo. Så bla bla. Ja, så er mad. Jeg begynder at bruge sådan en midten. Jeg bruger Optifine nu. Så nu kan suge. Og jeg har også en YouTube-kanal, så jeg tror... Det er ikke sikkert. Måske. Kom an på, hvad for nogle spil I vil se. Man lader på, om I vil se Minecraft. Så glemmer jeg shifte. Så glemmer jeg shifte. Ej, døde du? Ja. Ej, nu tror jeg fandme, han hopper over til os. Det gør han ikke, nu skubber jeg ham ned. Haha, han døde. Prøv vores nye See You in Vienna Collection til både damer og herrer. Jamen. I denne uge tilbyder Lidl blandt andet moderigtige stretchbukser til damer til kun 69 kroner per par. Samt lækre striksweatre til herrer kun 99 kroner stykket. Lidl er landbrug og fødevarer, kommet til Danmarks bedste frugt- og grøntafdeling inden for discount. Lidl, prøv noget nyt. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Man skal bare slå adblock til. Yes, good. Der kommer en. Han smadrer. Har du ikke? Jeg tror fandme, du har protectet dig mere, mand. Kæft, bum. Dommer ikke, mand. Shit, han kommer. Shift. Nej, du skal fucking shifte det. Shit, han kommer op, mand. Fucking død, min boys. Luk der. Boys, nu går død. Jeg kommer på midten. Ja, nu er vi bare totalt crime. Kom her. Invincible. De kommer sgu igen. Jeg døde.
Kommer igen. Oh shit, de kommer. Damn, son. Motherfucker. Kommer sgu bare. Det er over rød. Nej, jeg prøver nok en. Fuck ham der, han er god. Nej. Oh shit. Aha. Nu kan man se mere her. Der kommer en fra. Åh nej, det var så en. Jeg fucking troller dem. Nej, hvad fuck jeg gør i? Jeg kan bare se dig. Nej, jeg har ikke flere blocks. Så er det med. Jeg har fucking halvt liv. Jeg har fucking halvt liv. Shit, mand. Fuck, jeg vil den her base. Så bruger jeg da bare deres base som base. Kommer de her stadig æg, tror jeg. Så må vi jo gå hen til ægget. Nej. Aha. Der ligger Nå. For helvede, mand. De er ikke til. Der kommer en bagved. Hvor skal vi løbe der? Det er kun penge, der ikke er nakket. Gå lige mig. I er ikke flækket med noget her. Klart, vi overlever. Dem, der ikke bliver flækket, er ikke flækket. Nå, jeg skal nogle flere boks. Det er mit bøssehus. Det er mit hus. Så er der diamonds. Skynd dig at blive færdig, mand. Videoen kan jo kun veje i 10 minutter. Ja, så laver vi sgu bare episode 2. Så dum, man. Han er pisseret det der. Au. Og et powerbow. Det var jeg plejer at tage. Jeg løber rundt og kigger på dig. Hvor fuck er de henne? Her is ebbe runde. Ej, jeg har fucking glemt at sætte bedre sove. Så må vi tilbage igen. Det er 2 diamonds. 5. Sådan der. Sådan der. Det er noget god baggrundsmusik. Man kan også se, hvad det er irriterende, men ja. Så er der sgu bare sove. Hvor fuck er de henne? Vi skal forflægte dem. Det er kun 2 andre end dig. Og de gemmer sig. Shit, det var så på fornød, mand. De er i det orange hus, dem. Nej, det kommer nu, og jeg er fucking lækker. Jeg nakkede dem. Fuck, jeg er vild. Han er vild, drengen i